Det vigtigste, når man tænker på ledelsesorganisationen i fremtiden, det er, at den værdi, der bliver skabt i Danmark, den kan kun skabes af mennesker. Tidligere der kunne det godt skabes af maskiner, men de maskiner dem har vi ikke længere, fordi de flytter andre steder hen, hvor det er mere konkurrencedygtigt. Så det vil sige, at vi skal få det bedst mulige ud af mennesker. Det vil også sige, at vi skal sådan set gennem ledelse formå at få hver enkelt medarbejder til at være mest muligt motiveret, mest muligt passioneret, mest muligt interesseret, mest muligt engageret. Og det er en kæmpe stor ny ledelsesmæssig opgave, for der bliver vi altså nødt til at tage udgangspunkt i at skabe de bedst mulige rammer og betingelser for den enkelte individ og den enkelte person. Jeg synes, det er utrolig vigtigt at være passioneret med det, man arbejder med. Fordi at hvis man er passioneret, så brænder man for det, så går man op i tingene, så bliver man dygtigere til det, og så får man meget mere ud af det. Sådan er det jo også med ledelse. Altså jeg synes også, man skal forsøge at være passioneret for ledelse. Ledelse er en utrolig vigtig funktion i folks liv, og det er utrolig vigtigt i forhold til, om der kommer gode eller dårlige resultater ud af det. Så de ledere, vi har, skal også gerne være rigtig meget passioneret for det. Gå op i ledelse, gå op i mennesker, interessere sig for mennesker og ville noget. Have nogle visioner, nogle planer, vil gøre en forskel. De ledere, tror jeg, at det er de, der for alvor kan rykke og flytte og udvikle nogle ting. Det er klart, at være mellemleder, det er en ekstra vanskelig opgave, fordi der skal man både kunne håndtere de ting, der kommer op fra, og de ting, der kommer nedefra, og man skal kunne processe alting i begge retninger. Den eneste chance, man sådan set har som mellemleder, det er at forsøge at afklare med sig selv, hvad er ens ledelsesmæssige mission og ståsted. Altså, hvad er ens ledelsesgrundlag? Hvad er det, jeg vil som leder? Og hvis man aftaler sådan nogle ting med sig selv, så har man mulighed for ligesom at have det som buffer mellem de krav, der kommer op fra og nedefra, alle de ting, der skal igennem den her mellemledelsesfunktion. Så jo stærkere man er i stand til at bygge sit eget personlige ledelsesgrundlag op, hvad er det, jeg vil, hvad er det, jeg tror på, hvad er det, jeg tænker, hvordan oplever jeg den proces og den rolle, jeg har. Jo stærkere står man sådan set til at kunne, filtrere, accelerere, eliminere de ting, som der ellers jo typisk vil være et overload i midten, hvis man synes, at man skal bare få alt, der kommer op fra ned, og med alt, der kommer ned fra op, så kan det være, at man bliver stresset.